Godt så. Vi har den her firkant her i midten. Den vil vi gerne have en areal ud på. For at få en areal ud på den i midten, så er det så en areal ud af den store firkant, der er herude i siderne. Og træk de 4 trekanter fra bagefter. Så får man en areal på T, som er midten. Og for at få en areal ud af den store firkant, så siger man A gange, der er A plus B gange A plus B. Og det gør man ved at sige, at C er lige med A plus B gange A plus B minus de 4 trekanter, og så har vi en halv gange, og så gange A gange B, fordi vi har højden med gange siderne, ligesom man ganger helt firkant ud, og så dividerer man med en halv for at kunne få en halv trekant. Det kan vi så skrive om til, det kommer til at hedde A i anden plus B i anden plus 2A B minus 2A B. Og så kan vi igen skrive om, så det kommer til at hedde A i anden plus B i anden, og de her to udligner så sig selv. Så det er lige med C i anden. Jo, bare kør. Ja, jeg kører. Så fordi at T, det er lige med C gange C, fordi at C gange C er arealet på den store, så er det så lige med C i anden og